Endeligt et nyt Fire Emblem. Jeg elsker serien, og jeg kan ikke få nok. Jeg var super glad for Shadows of Valencia og Three Hopes, så jeg har glædet mig sindssygt meget til Fire Emblem Engage. Det, der gjorde, jeg forelskede mig i Fire Emblem-serien, var, at de er kendt for rigtig gode historier og farvestrålende karakterer, som man ikke kan andet end at holde af. Så jeg var rigtig spændt på Engages karakterer. Og karakterer, det er der sindssygt mange af. De ser flotte og meget forskellige ud, og der skal nok være nogen, man hurtigt bliver småforelsket i. Desværre mangler de denne gang dybde. Interaktion mellem hovedpersonen, som er The Divine Dragon, og dem føles overfladisk i forhold til tidligere spil, og jeg manglede interaktionsmuligheder. Du kan stadig have korte samtaler med dem og længere bond conversations, men du kan ikke længere lave ting sammen med dem, som for eksempel i Three Houses, hvor I sammen kunne mukke ud ved hestene, rydde op på lageret eller lignende. Du kan stort set kun spise sammen med dem. Samtidig skal du ikke længere træffe nogen valg for at komme videre i historien. Du følger bare en bestemt linje, som guider dig igennem. Det var ellers noget af det fede ved Three Houses, at man følte, at ens beslutninger havde en betydning. Oven i det er historien ikke så god som i de tidligere titler. Du er The Divine Dragon, altså en gud eller gudinde for landets beboere, og siden du for 1000 år siden sammen med Emblem Marth besejrede The Fell Dragon, har du sovet en dyb søvn. Nu er The Fell Dragon dog befriet igen, og du vågner af denne søvn for at redde verdenen og dens indbyggere på ny. Our final battle lies ahead. Mens jeg blev super investeret i historien i Shadows of Valencia, og tit fik en tår i øjnene eller jublede sammen med karaktererne, så var jeg denne gang ret urørt. Og det er lidt en skam. For gameplaymæssigt kan spillet sagtens samle op med forgængerne. Kampene er sådan set efter præcis samme opskrift som de andre. Du spiller i turbaserede kampe på et grid, hvor du bruger dine karakteres færdigheder mod dine modstandere. Svær er stadig særlig effektiv med økse, økse mod lanser og lanser mod svær. Derudover pile mod flyvende modstandere. Du har nok fattet det. Det, der er særligt ved Engage, er, at du kan slutte dig sammen med helte fra tidligere Fire Emblem-spil via Emblem Rings, og det giver dig så ekstra stærke færdigheder i kamp. Det er simpelthen så fedt at se Marth, Lucina og Company på slagmarken igen. Der bliver gjort en stor ting ud af den, og på slagmarken kan deres færdigheder vende en hel kamp. Deres personligheder er, som vi kender dem, og man kan også tale med dem uden for kamp og have bond conversations med dem. Desværre består de kun af 2 sætninger, og jeg ser virkelig tabt potentiale her. What you mean? I enjoy talking to you. I want us to talk even more. Kampsystemet i Fire Emblem Engage er fantastisk. Det er efter den velkendte formular med lidt nyt krydderi, og det fungerer rigtig godt. Og lad mig slå fast, det er et rigtig godt spil, men jeg savnede altså lidt uden om kampene, for historien og interaktionsmulighederne med karaktererne er altså lidt begrænset. Og det er en skam, for forgængerne gjorde det noget bedre.